Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til et lille kursus, som egentlig er en fortsættelse af et kursus, som jeg tidligere har holdt. Jeg har en god ven, som kommer fra et land nede i Asien. Han er kommet til Danmark for nogle år siden, og han arbejder meget hårdt på at blive integreret, siger han. Og derfor har jeg lavet en video, der handler om, hvordan man bliver integreret. Og nu vil jeg godt følge lidt op på den video, og den her video, som jeg er i gang med nu, den kommer til at handle om de danske værdier. Og videoen består af mit foredrag, og du kan jo se mig her. Og så har jeg en computer ved siden af, hvor der kører en screen recorder, og den tager nogle billeder, som skal illustrere det, jeg siger. Så billederne og foredraget, det er, hvad jeg har at byde på. Og jeg håber, at vi i løbet af ikke alt for lang tid kan komme igennem de centrale dele af det, der ligger i de danske værdier. For husk på, at hvis du er kommet til Danmark, og hvis du skal bo i Danmark, så er det meget afgørende, at du har forstået de danske værdier og kan tilpasse dig dem, så du kan blive lige så god som os danskere. Der er jo nogle politikere af Folketinget, du kan forsøge at efterligne. Specielt hvis du kigger på Socialdemokratiet, Venstre, de konservative. De har mange dygtige politikere. Pia Kjærsgaard. Der er en, der hedder Thulesen Dahl fra Dansk Folkeparti. Og i det hele taget skal man lytte godt efter, når der er nogen, der taler, som kommer fra noget, der hedder Folkeparti. Folke, det er et nøgleord i det danske sprog, og vi kommer lidt tilbage til det danske sprog. Men Dansk Folkekirke, Dansk Folketing, Dansk Folkekultur, Dansk Folkeparti. Hver gang du hører ordet folke, så er det, du skal lytte rigtig godt efter for at få fat i de danske værdier. For de danske værdier, de bliver udbredt der, hvor det hedder folke. Men lad os nu starte med at se lidt på, hvordan en dansker skal gå klædt. Og jeg har taget sådan en jakke her, som en ung mand kan gå med. Top Gun. Jakken kalder man den vist, fordi at Tom Cruise, en amerikansk filmskuespiller, han havde sådan en jakke på i den film, som man bruger til uddannelse af de danske jagerpiloter. Den hedder Top Gun. Og den kan måske være lidt dyr, sådan en jakke der, fordi den er jo lavet af læder. Men så kan man slippe lidt billigere om det, hvis man har sådan nogle sokker her. Men problemet er så, selvom de er noget billigere, så ses de jo ikke lige så meget. For man går jo ikke at hive bukserne op hele tiden. Det virker lidt underligt. Men når det er sommer, så skal man jo ud til badestranden, og der kan man have sine badebukser og sine underbukser på. Og det er jo sådan nogle her. Og for pigernes vedkommende, der er det selvfølgelig sådan nogle trusser her, man har på. Det er jo også vigtigt, når man smider tøjet, og det gør man jo en gang imellem, at man ser godt ud også nedenunder. Og så er det jo også koldt tit og ofte i Danmark, det må vi se i øjnene. Og så har man selvfølgelig sådan en hue her på for at holde varmen. Så der har du sådan lidt grundtanken i, hvad vi mener med dansk beklædning. Der er også nogle andre ting, der hører lidt med. I dag har de fleste jo en mobiltelefon. Det skal helst være en iPhone. Danskerne kan bedst lide iPhone. Det er et rigtig amerikansk mærke, som de fleste amerikanske soldater bruger for at vise, at de er tilhængere af sådan noget, der er lidt simpelt. Det gør det selvfølgelig også lettest for dem at finde ud af, hvordan det skal bruges. Så har man selvfølgelig sådan en omslag her. Et iPhone-omslag. Og man kan eventuelt også, hvis man er en
pige i hvert fald, så kan man jo have sin iPhone i en lille taske, og den har du så her. Ja, det tror jeg var nogle af de vigtige ting, der havde at gøre med dansk påklædning. Og lad os nu prøve at gå lidt videre til danske værdier, og lad os prøve at se dem i en historisk sammenhæng. Ja, det stammer jo i høj grad tilbage fra reformationen. Martin Luther, der lærte os, at der er ikke noget, der hedder godt og ondt. Gud har ikke nogen værdier, han blander sig slet ikke i den her verden. Og derfor, for at forklare det, så fik han en mand, der hedder Lukas Cranach, ham har vi her, til at illustrere, til at lave nogle tegninger, der skulle vise det her. Her har vi Martin Luther, og han ansatte altså Lukas Cranach til at lave de her tegninger. Og lad os prøve at se på, hvad de her tegninger egentlig forestillede. Jo, her har du en tegning, der viser nogle danskere, eller måske er det nogle nordtyskere, jeg er ikke klar over det, men du kan se, de prutter hen på sådan en pave, der sidder til højre. De skider derhen. Det er egentlig det, man kalder starten på dansk analkultur. Og analkulturen spiller en stor rolle i dag. Det skal du være klar over, når du skal lære det danske sprog og lære at føre dig frem og opføre dig naturligt blandt danskere, så er analkulturen, altså det, der handler med lort og røv, det er noget meget, meget vigtigt noget. Du kan se Lukas Cranach, han lavede mange fine tegninger, der illustrerer det her. Vi en anden en. Det er en dansker, der sidder og skider ned i sådan en pavehat. Du har igen lort og røv som noget helt afgørende noget. Og hvis du engang imellem ser tv, så vil du kende den her dame. Hun er en af de allermest populære danskere, der virkelig kan tale dansk, så det kan forstås. Og hun ved, hvad der menes med de her ting. Jeg kalder det analkultur eller latrinkultur, men det er jo fordi, jeg laver videoer. Jeg er jo slet ikke selv en rigtig dansker. Du skal endelig ikke forsøge at efterligne mig. Det vil være en dårlig idé. Du skal lære at snakke ligesom damen her og hunden. Jeg har taget nogle sætninger op, som du kan høre, når du ser på de udsendelser, hvor hun optræder, eller hvor andre rigtige danskere optræder. Altså, det lort vil jeg skide på. Jo, men det kunne Lukas Cranach jo have sagt, hvis han havde været dansker, og hvis vi havde haft båndoptager, og dengang han levede i 1500-tallet. Det havde man så ikke, men sproget er jo gået videre. De tegninger, han lavede, er jo blevet oversat til sprog. Det lort vil jeg skide på, sådan siger man hver gang, at der er noget, man ikke interesserer sig for. Op i røven med det pis. Der har du igen det anale, og der kommer så også noget genital, altså pis. Og for helvede, hvor er det noget pis? Helvede, du skal være klar over, at anal- og latrinkulturen er meget kædet sammen med dæmonismen, hvor man dyrker det dæmoniske. Hvad helvede? Hvad mener helvede? Hvad mener satan? Så man kunne også have sagt, for satan noget pis, det ville egentlig have været det samme. Du har lort i hovedet, din narrøv. Det er, når man taler til en, som man ikke forstår, hvad han siger, eller man er uenig med det. Du har lort i et hoved, din narrøv. Så der har du både lort og narrøv. Og hvis du så får det demonistiske ind, så hedder det, for satan da, hvor har du lort i hovedet, din narrøv. Det er sådan en sætning, du skal øve dig på, når du går til dansk undervisning. For satan, hvor har du lort i hovedet, din narrøv. Og det kan fortsættes lidt, hvis du begynder at tænke på Gud, og hvem gør ikke det. Hvor herre på lokum. Hvor herre på lokum, det betyder altså, at Gud, han sidder også på lokum. Det er ikke kun danskerne, der gør det. Det gør Gud selv også. Og så står der her nedenunder, at lortet skal jo drikkes, og det er, når du drikker øl. Det er en af danskernes yndlingsdrikke, og der bliver lavet rigtig meget øl i Danmark.
Og i gamle dage, da danskerne havde fysisk arbejde, der var det meget vigtigt at drikke øl, fordi det gav en masse næring. I dag sidder de fleste danskere jo foran computer, så det har måske ikke den samme betydning, men lortet skal jo drikkes. Prøv at gentage den sætning. Lortet skal jo drikkes. Kan du sige det? Jamen, jeg kan jo ikke høre, hvad du siger, men du må prøve at øve dig lidt, når videoen er slut. Og så, hvis det går godt, så siger du til din lærer eller til nogle andre rigtige danskere, der sidder ved siden af dig. Du kan altid se, om det er danskere eller ej, for hvis de er danskere, så er de hvide i huden simpelthen. Og hvis de ikke er hvide i huden, så ved du ikke, om de er danskere eller ej. Så det bedste, du kan gøre, det er simpelthen ignorere dem, lad være med at snakke med dem. Så snak kun med dem, der er hvide. Lortet skal jo drikkes, kan du sige til dem. Og det går røvfedt. Og når så I er færdige med samtalen, så slutter du simpelthen af på kærlig vis ved at sige, pis af din lille lort. Det er dansk sprogbrug. Og lad os nu prøve at gå lidt videre. Det her var jo noget rent sprogligt, men du ved jo godt, at sproget spiller en stor rolle for de kulturelle værdier, der gælder i et samfund. Så lad os se på noget af den danske mad. Den danske madkultur har jo lidt at gøre med det, som jeg har snakket om her. Og nu prøver jeg at starte med noget, der hedder stegt flæsk med persillesauce. Og her har du bøf med løg, stegt flæsk med persillesauce. Og her har du noget, man kan købe hen hos bageren. Og nu kommer spørgsmålet til dig. Hvad er alle de her ting egentlig til fælles? Hvad har de til fælles? Husk nu, hvad vi har snakket om. Kernen i dansk kommunikation og kultur, det er jo analkulturen. Man kalder det også i psykologien teoretisk for den kinestetiske kultur. Kinestetisk betyder det, der har med kroppen at gøre. Når man siger, at han skal have en afklapsning, så henviser man jo til noget, man gør med sine hænder. Og når man siger, at det går røv godt, så er det jo noget, der har med ens ende, ens røv at gøre. Og hvad har alle de her retter til fælles? Jo, de har det til fælles, at de påfaldende ligner afføring. De ligner simpelthen fækalier, så det er også fækaliekultur, kalder man det også ofte. Kan du se fækalier? Det er måske fækalier, jeg er faktisk lidt i tvivl. Og her har du igen fækalier. Ja, her har du nogle fækalier, og der kan du se, at der er en rigtig dansker, der har sat et flag i for at vise, at det er noget, han er glad for. Det er faktisk hans billede af Danmark. Det er noget lort alt sammen. Har du ikke hørt det? Der er en meget berømt sketch med Buster Larsen, en skuespiller, som nu er død. Han sagde, at det er noget værre lort. Det betyder, at det er noget rigtig dansk noget, og det kan han godt lide. Ja, nu har vi været igennem nogle af de vigtige ting, der gælder for dansk kultur. Jeg kan lige vise nogle billeder, der også er interessante. Her har du nogle danskere til Roskilde Festival. Og Roskilde Festival er noget meget, meget vigtigt, noget skal du huske på. Fordi der kombinerer man det med øl og det med lorten. Det her, det er faktisk nogen, der løber, og så finder de et sted, hvor der ligger en masse lort, og så vælter de sig i det. Jeg tror, det hedder mudderløb eller lorteløb eller noget. Og her har du så en, der kommer og hjælper til. Han er selvfølgelig frivillig gratis, fordi danskerne elsker den danske kultur, så derfor har de ikke noget imod at hjælpe til gratis, når de ligesom lever i og skal udbrede den danske kultur, for der kommer mange udlændinge til de her Roskilde Festival. Og her er der så nogle unge mennesker, der sidder og deler den danske kultur. De har det sjovt, og de har det godt, og det er jo det, det hele handler om. Og jeg tror egentlig, at vi er nået omkring til vejs ende med, hvad er den danske kultur. Jeg vil lige vise ham her. Han er jo ikke dansker, men
Det siges, det er en homoseksuel muslim over fra Amerika, men jeg er ikke helt klar over det. Men det er i hvert fald en mand, der spiller en stor, stor rolle for dansk kultur. Og selvom han selv lever i et andet kulturelt sammenhæng, så er der ingen tvivl om, at han elsker den danske kultur. Og jeg har to mere her også. Nogle, de elsker også den danske kultur. Men igen, det er fra udlandet. Det er nogle af Danmarks venner i udlandet. Og jeg tror, vi har set det mele. Jo, jeg har også fra Ukraine nogle danske venner, de er her. De kan godt lide den danske økonomiske og anden støtte, som vi giver til demokratier overalt i verden. Og det er jo noget vigtigt noget, at Danmark er et demokratisk samfund, hvor at det er de demokratiske vælgere, der styrer, hvordan landet skal se ud. Og det er en af årsagerne til, at vi gerne vil udbrede de danske værdier til andre lande rundt omkring i verden. Så derfor kommer der en gang imellem danske flyvere på besøg og forsøger at give nogle idéer ned til de lokale befolkninger i Afghanistan, Libyen, Syrien og så videre til, hvordan man lever for at blive en rigtig dansker. Og skal vi ikke slutte af med et billede af en rigtig dansker? Det her er en rigtig dansker. Han var så dansk, at han blev formand for NATO, men han var også først over på en lille studietur hos en amerikaner, en tidligere amerikansk præsident, som du ser her. Og jeg tror, at vi skal slutte med det og simpelthen sige, Danmark længe leve, lad os håbe, at alle folk i verden engang kan blive danskere.